Dette er min synopsis i sammenhæng. Børn og forældre med kortvarig uddannelse har svært ved at bryde den negative sociale arv, og når de bryder arven, kan det være svært at tilpasse sig på arbejdsmarkedet. Dette skaber mere fattigdom og ulighed i samfundet. Og nu menes der, at der skal en helhedsindsats til for at bryde den negative sociale arv. Det er simpelthen ikke nok at få børnene i gang med en uddannelse, de skal også hjælpes til at fuldføre den. Og min problemformulering lyder således. Flere unge og forældre med højst en grundskoleuddannelse fastholdes i den negative sociale arv. Hvorfor er det så besværligt at bryde den negative sociale arv, og hvordan hjælper og skaber vi mønsterbryder bedst muligt? Jeg vil starte med at redegøre for, hvad en mønsterbryder er, og fortælle, hvilke konsekvenser det kan have at bryde den negative sociale arv med henblik på bilag 1 og selvvalgt materiale. Jeg vil undersøge, hvordan brydningen med den negative sociale arv er med til at modvirke fattigdom i Danmark på baggrund af bilagene. Jeg vil diskutere, om ulighed i virkeligheden er en dårlig ting i det danske samfund på baggrund af Anders Samuelsens udtalelse. Vi starter med redegørelse. En mønsterbryder. En mønsterbryder er en person, der bryder med den sociale arv og dermed får højere status end deres forældre. De bryder dermed også de forventninger, der er til det enkelte individ i den pågældende familie. Ifølge samfundet er mønsterbryder et positivt fænomen, idet vi får flere, der bryder med den negative sociale arv. Men er det et positivt eller et negativt fænomen? Bagsiden af medaljen er jo, at mange mister kontakten med familien og dermed føler et afsavn. De får også svært ved at stole på andre og vende sig af med gamle rammer og normer. Det kan give problemer på arbejdsmarkedet, hvor de føler sig socialt lammet. En mønsterbryder udtaler: de fysiske rammer er brudt, men det er tankemønstrene ikke, og man er ikke automatisk lykkelig, bare fordi man er mønsterbryder. En anden artikel, jeg har arbejdet med, er mønsterbrydere har nok succes, men også hjemmevæg. I denne artikel bliver mønsterbrydere sammenlignet med sociale immigranter, idet de har samme integrationsproblemer som indvandrere har. Indvandrere kommer over til landet og har ingen kulturel bevidsthed i landet og skal lære det meget hurtigt for at passe ind. De går altså ligesom mønsterbrydere igennem en slags megapubertet, altså de bevæger sig hastigt op ad den sociale rangstige. Mange mønsterbrydere har også dårlig samvittighed over at have vendt familien ryggen, og det kan også være meget svært at være på en arbejdsplads og klare sig godt, når man socialt stadig har nogle problemer. De har også en følelse af ikke at passe ind. Specielt på arbejdsmarkedet føler de sig lidt anderledes, fordi de kommer fra en anderledes baggrund. Og så til undersøgelsen. Undersøgelsen går ud på, at der er stigende fattigdom i Danmark med en stadig høj mobilitet. Altså, unge har svært ved at bryde den negative sociale arv, og de har større tendens til, at unge med lavt uddannede forældre falder ud af uddannelsessystemet. De fattige, der er repræsenteret i gruppen med fattige, er børn, hvor 70% af dem har forældre, der ikke har en uddannelse ud over folkeskolen. Og i 2014 var der altså 39.200 fattige. Det er en markant stigning siden 1999. Og i gruppen blandt fattige er oftest repræsenteret kontanthjælpsmodtagere og selvstændige. Men den høje mobilitet gør så, at mange forlader fattigdomsgruppen hurtigt, det vil sige, at der er stor løbende udskiftning. Så mange bevæger sig ud af fattigdomsgruppen, men ligger stadig kun lige over fattigdomsgrænsen. Derudover så mener man, at der er en svigtende indsats med at hjælpe de fattige. Og de mener også, at den samlede indsats ikke er god nok, når man skal hjælpe folk med at bekæmpe den negative sociale arv. Fordi mønsterbrydere, der bryder den sociale arv, er med til at bekæmpe fattigdom i små skridt, er det derfor vigtigt at få hjulpet en flere mønsterbrydere. Der skal være mere fokus på at nå ud til alle grupper, der har behov for hjælp. Altså lige muligheder for alle, der ikke kan få hjælp og støtte fra deres forældre hjemmefra i skolen. Endnu en ting er, at man ikke kun skal se de unge som en udfordring, men også hjælpe dem, der er lidt ældre og som stadig har år tilbage på arbejdsmarkedet. Det vil sige måske en 25-årig, der stadig har brugbare arbejdsår tilbage. Dem skal man ikke bare give op på og kun fokusere på de unge. Ifølge bilag 7, der er der mange, der følger i sine forældres fodspor med hensyn til uddannelse og længden på den. Og det er jo både godt og skidt, i det dem, der også har forældre med lang uddannelse, ifølge undersøgelsen også får en lang uddannelse. Men til gengæld vil det så også sige, at de forældre, der ikke har en lang uddannelse, de får børn, der heller ikke får en lang uddannelse. Og det skal vi simpelthen have lavet om, sådan at flere skal bryde med den negative sociale arv, i det uddannelse er lige med nøglen til social mobilitet. I min model, som man ser, forklares det, hvordan at man ved hjælp af mønsterbrydere og fokus på at fastholde dem i skolen, kan få bugt med den negative sociale arv, og dermed få flere folk i job og uddannelse. Altså, det starter med, at man ved hjælp af en større helhedsindsats får flere mønsterbrydere, også i udsatte områder som Udkantsdanmark, hvor der er behov for også at nå derud.
Derved så får man flere i uddannelse, og forhåbentlig også længere og bedre uddannelser, når man også hjælper dem. Og resultatet skulle så gerne være, at der er færre på kontanthjælp og flere i uddannelse, og forhåbentlig dermed flere folk i arbejde, hvis man altså sørger for at få hjulpet dem til at færdiggøre uddannelsen. Og så til diskussionen. I min diskussion har jeg diskuteret, om ulighed er godt eller skidt. Og det er så på baggrund af Anders Samuelsens udtalelser. Han udtaler blandt andet: men når det er ulighed, fordi velstanden stiger, så er det en god ting. Og man kan sige, at Anders Samuelsen, der jo kommer fra Liberal Alliance, han har den der liberalisme, som man så kan sætte op mod socialisme, som jo ikke går ind for ulighed i samfundet. De går meget ind for, at der skal være lighed. Men er ulighed virkelig et redskab til at få løftet de dårligt stillede i samfundet? Altså, hvis man tager udgangspunkt i Gini-koefficienten, som jo ændres ved ulighed mellem 0 og 1, så kan man sige, at der sker ændringer på den, når man jo ligesom får ændret uligheden i samfundet. Så man kan altså bruge ulighed som et værktøj til at få gang i samfundet, ifølge Anders Samuelsen. For ved for eksempel at give højere løn til iværksættere i Danmark, så bliver vores land mere attraktivt for udenlandske iværksættere. Og når vi får flere iværksættere, så får vi flere arbejdspladser, og det vil sige færre på overførselsindkomst, hvilket koster samfundet penge. Vi får også skabt flere jobs i den private sektor, og får dermed bedre konkurrenceevne. Og til sidst er der endnu en fordel, nemlig at vi får øget den samlede mængde ressourcer i samfundet, og som Anders Samuelsen siger, så får vi bedre velstand. Men hvad hvis ulighed giver bagslag? Hvis vi tager USA som eksempel, så ser vi, at der er mange fattige i samfundet. Der er mange, der simpelthen ikke kan få et arbejde. Der kan man jo så sige, at økonomisk ulighed er dårligt, og det kan også ende i magtmisbrug, som vi ser det i USA med den 1%, der har mange penge, og også i andre lande, der har meget ulighed. Der er også mange, der siger, at ulighed kun gavner de rige, fordi de dårligt stillede ikke får noget ud af det. De får nemlig mindre indflydelse, imens de rige stiger til toppen og får meget mere indflydelse. Så alt i alt kan man sige, at ulighed er godt, hvis der skal gang i samfundet. Altså, hvis der er nogenlunde økonomisk stabilitet, kan man bruge det som et værktøj til at få skabt flere jobs. Men ulighed er skidt, hvis den økonomiske situation i forvejen er ujævn fordelt. Derfor er ulighed i USA en ulempe, idet den økonomiske indkomst er så forskellig til arbejder, som den er. Der er jo meget, meget forskellig indkomst, hvor vi i Danmark har nogenlunde jævn fordeling. Derfor kan man også godt overveje, at vi skal have mere ulighed i samfundet, for at få mere vækst og få de dårligt løftede stillede. Nej, stillede de dårligt løftede. Men altså, selvfølgelig skal man holde uligheden på et niveau, så samfundet ikke bliver korrupt. Derfor kan jeg så samlet set konkludere ud fra min bilag af materiale, at unge nu til dags er svære ved at bryde med den negative sociale arv. Der er for mange, som rent faktisk bryder den sociale arv, der føler sig socialt udelukket, idet de kommer fra en anderledes baggrund, som for andre kan være svære at forstå. Derfor er det vigtigt at få hjulpet mønsterbryderne i Danmark, så vi laver en helhedsindsats og ikke bare fokuserer på at få de unge i skole, men hjælper dem med at fuldføre en uddannelse, så vi kan få flere i jobs og få bugt med den smule fattigdom, der er i Danmark. Derudover har jeg også konkluderet, at mønsterbrydere kan være værktøjet til at få formindsket fattigdom. Til sidst har jeg så også diskuteret, hvorvidt ulighed er en god ting for samfundet eller ej, og kom frem til, at mere ulighed i Danmark både har fordele og ulemper afhængig af den økonomiske situation, der er.